Hej alle sammen og velkommen tilbage til part 2. Som vi sagde i sidste video, så er jeg sammen med Jack, og jeg skal til at smide den her pind. Ikke den der gang. Esther, jeg er færdig med en. Han er færdig med en. Og bare lige så jeg ved Nu er jeg færdig. vi har nogle af os, eller alle har faktisk købt det her. Men det er på grund af, at vi har knivbevis. Så dem her kan vi godt bruge. Jeg bruger sådan, jeg har jo mit multitool her. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det formen for lommekniv, hvor der er alle mulige ting. Det viser jeg i næste film. Et lille klip. Og jeg sidder med det og klipper små dumme blade, eller ikke dumme, men Tiden er ved at ryge ud, så vi ses i næste video. allerede.